Forestil dig at leve uden internet bare en dag. Du kan ikke tjekke vejret via Alexa, ikke må bestille transport til arbejde, glemme bestille madvarer til levering eller skifte temperatur for din mobil. Lyder frustrerende, ikke? Alligevel er alle disse bekvemmeligheder styret af en usynlig kraft bag scenerne, ligesom elektricitet og vand gør, at vores hjem fungerer. Den usynlige kraft er API'er, eller Application Programming Interfaces. Tænk på API'er som et digitalt rørsystem af internet. Informationen flyder rundt som vand, og problemfrit forbinder tjenester bag scenerne. Alligevel, ligesom alle andre rørsystemer, kan disse digitale rør udvikle problemer. Forældede API'er kan lægge sensitive data, nedsat arbejdstempo kan hæmme informationens flow. Nogle API'er lever ikke op til forventningerne, hvilket stiller dem sårbare over for problemer. For eksempel kunne en forældet API i en online-butik lække kundeinformationen. Det kunne resultere i et databrud og et stort sikkerhedsproblem. Det her API-kontekst kommer ind i billedet. Tænk på os med dine digitale inspektører. Ligesom byggeinspektør vil vi sikre, at hele dit applikationsøkosystem er stærkt, robust og sikkert. Vi identificerer usynlige svagheder i dine API'er og tester dem grundigt igennem, så flåder jeres digitale tjenester er optimale og uafbrudte, og vi sikrer, at jeres API'er er bygget op efter strenge standarder, ligesom bygningskoder, så de udfører deres arbejde pålideligt. Du vil ikke ignorere et læk i dit hjem. Du vil ikke ignorere problemer i din digitale infrastruktur. API'ers sårbarheder kan forstyrre dine applikationer og skade dit omdømme. Med API-kontekst får du den sikkerhed og ydeevne, du skal bruge for at holde tingene kørende. Klar til at sikre, at din digitale infrastruktur er fremtiden sikker. Ikke vent på, at sikkerhedsbrud dukker op. Kontakt API-kontekst i dag. Lad os sikre, at dine tjenester flyder problemfrit uden det mindste. API-kontekst, hvor digital infrastruktur møder innovation for en sikker og problemfri fremtid.